Hej, velkommen. Mit navn er Holst, og velkommen til den her lille vlog her. Jamen, som vi nok kan se, så skal jeg besøge en gut, som hedder Rockvi i dag. Det er noget, jeg har snakket om på min Facebook og på min YouTube-kanal nogle gange, tror jeg. Og på min livestream selvfølgelig. Det, der skal se lige nu, det er, at jeg skal have pillet mine lamper ned. Jeg skal have pakket bilen, og så skal jeg ellers i bad og lige barberes. Og så skal jeg så altså, en tur til Valby her kl. 10. Og det bliver jo skidehammerende hyggeligt. Så kommer vi snart til at se Morten Rockvi, som er hypnotisør inde i København. Så det bliver spændende at se, hvad der sker. Så har jeg været i bad, og nu skal jeg bare smurte mig en madpakke, pakke det sidste ud i bilen, og så er vi kørende. Så er alting pakket, og de ser så sådan her ud. Det er jo lækkert nok. Har jeg to af de samme kameraer, som jeg optager med nu. Et mikroport også. Nogle stativer og noget lys, som skal bruges til noget interview, jeg skal lave med Morten. Ikke til den her kanal, men til min lokalkanalarbejde. Det bliver spændende nok. Nå, jeg ved godt, at det ikke er så kønt det her, men det er det, jeg har arbejdet med. Jeg skal have købt mig noget, et eller andet tripod til det her. Og det kan godt være, det gynger lidt. Jeg håber, det går. Lad os se en gang her. Vi skal lige op i fart, fordi jeg har en lastbil lige i røven. Og det er jo helt fantastisk. Nu skal vi lige holde tilbage for et tog. Så er vi kommet afsted. Nu er vi på vej ud til Valby. Jeg har lige kørt hjemmefra. Så hvis der er nogen, der kender min vej, så lad være med at opsøge mig. Jeg har oplevet det to gange. Det var lidt mærkeligt, synes jeg. Fordi jeg kendte ikke personerne, de kendte ikke mig. Så eller de kendte mig så fra YouTube, men de kender mig ikke personligt. Så det var sgu lidt mærkeligt. Men vi er i hvert fald kommet ud nu og kører. Og jeg ved godt, det ikke er så kønt det her, men det er hvad jeg har arbejdet med. Jeg mangler noget tripod, det skal jeg nok få købt. Og så skal vi møde ham med Morten Rockvi der, og det bliver jo rigtig spændende. Jeg har snakket med ham meget over Facebook og planlagt det her meget. Det var nok også ham, der lige skrev for et øjeblik siden til mig. Og så håber jeg, at I ser med og nyder mine videoer og sådan nogle ting. Men jeg tror, jeg vil lade kameraet stå sådan lidt her, og så tror jeg bare, at jeg vil nyde turen. Der er jo lige en lille times tids kørsel derinde til. Så er jeg sgu kommet til København. Jeg skal mødes med Rockvi her om 10 minutter. Jeg glæder mig sgu til at møde ham Rockvi der. Han virker som en flink fyr, når man skriver med ham over Facebook. Tjek hans YouTube-kanal ud. Der er et link i beskrivelsen, hvis jeg husker at lægge det ind. Det næste, I ser, det er nok Rockvi, der hopper ind i bilen. Så hej hej. Det er der. Det er, hvad jeg sagde. Han er det næste, I ser. Det er hele mit show, jeg kommer med. Jeg lukker det. Hvis det er bedst, så kan du bare lægge det om bagved. Så er vi, så har jeg fundet dem begge to. Det er Mathias, og det er Morten. Og nu skal vi lige ind og finde noget kostymeværk til dem. Og så skal jeg lige have sat en mikrofon på Rockvi, fordi at, vi laver også det her tv-indslag. Noget munkekostyme. Ja. Lige... Jeg holder lige dem her, så de ikke bliver snuppet, hvis det, ja. Hvis det nu er. Hvad var det der, de skulle bruges til? Det ligner munkekostyme, men vi laver det til Jedi-kostyme, fordi vi skal være Jedis. Godt. Velkommen til Rockvi Hypnose. Det her, jeg arbejder med mine klienter hver dag. Hjælper med alt fra rygestop til traumer fra voldtægter til posttraumatisk stresssyndrom og
Her forbereder jeg også mine shows, så jeg ikke forstyrrer familien derhjemme. Herover der har jeg mit sidearrangement, hvor jeg sidder og snakker med enten klienter eller med min makker, som kommer om lidt, og om hvad der kommer til at foregå, eller hvad vi skal lave. Derover det der magien sker, det er her, vi har den omtalte hypnosestol. Her sidder folk og får ændret deres liv. Det kan lyde drastisk, men det er rent faktisk det, der sker. Hej alle sammen, vi har lige været ude og købe noget kostymeværk til Rockvi og Martin. Og ellers ikke, hvis I vil gerne om det. Og de øver lige herinde lige nu. Og der kommer lige et par klip her fra, at de øver. Så kan I lige se, hvad det er, de forbereder til i aften. I det, du gentager det, vil du øjeblikkeligt mærke det, som om det er din egen tanke, følelse, din egen følelse, der kommer helt dybt indenfra. Shake og Rockvi er det bedste show i Danmark. Shake og Rockvi er de sjoveste i Danmark, både før, nulevende og fremtidigt. Så er... undskyld, så slår jeg dig lige direkte i skridtet, det er... Ja, går nok. Yes. Du regner ikke med, at du skal have børn lige i forløbet, vel? Nej, nu har jeg fået lavet. Nå, okay, det er godt. Så er drengene her færdige med at øve sig, og nu tager vi på... Eller, de er i hvert fald færdige med øvningen her, og nu tager vi på en café. Hvad så? Er det godt, ja. Synes du? Jo, ja, jeg synes, det har været god øvetid, og vi fik sat de sidste ting på plads, som jeg var i tvivl om. Det var jo det vigtigste. Så nu skal vi bare have det gennemgået et par gange, så det sidder på ryggraden, og så ud og drikke noget kaffe. Så nu tager vi ud og drikker noget kaffe, så vi ses ikke så længe endnu. Hej. Kommet her på Operahuset i Christiania. Der var den. På Christiania. Christiania. Det er sgu da i. I Bornholm. Nå, men vi er i hvert fald kommet her til Operahuset på Christiania. Og nu har jeg sagt det rigtigt, så nu holder vi den der. Og vi skal til at sætte noget udstyr klar. Simpelthen. Hej. Hvad så? Tak. Godt at se jer. Mit navn er Shake. Det er noget helt nyt. Så i modsætning til impro på før, så starter vi med freestyle rap. Cheer. Så skal vi på scenen det efter, uha. Det kan lede op til, at det bliver en dårlig dag. For der er ikke så meget at sige. Jeg ved ikke, hvor vi skal ro. Men der er ikke så meget at sige, uha, de var fucking gode. Men nu åbner vi ballet. Har vi ført antallet? Og har I alle sammen fået galet? Au! Det er hypnose-tid. Rock, vi tvinger din hjerne til at gå helt ned. Tak skal I have. Mit navn er Morten Rock. Vi giver lige Shake en hånd for den introduktion. Så jeg sagde lige en masse ting, og hvor meget det passede? Ikke noget. Alt det, I lige hørte der, det var forkert. Fantastisk. Som I alle sammen kigger op her. I ved, hvad der kommer til at ske. I ved det. De ved det. Når hånden falder, så. Gudskelov. Jeg havde set pænt dumt ud ellers. Det kan jo godt være, at jeg er lidt vild i det. Du er lidt vild i det. Med kameraføringen, altså. Nå, det går nok. Der skal nok være et par billeder. Så alle sammen. Nu er vi altså bare trætte. Jeg ved godt, at jeg ikke har lavet en skid. I hvert fald ikke til jer. Men jeg har i hvert fald lavet noget til Robby, som har været på scenen hele aften. Og hold kæft, hvor var det en fornøjelse at se. Det var satme hårdt, men det var eddermame også fedt. Og jeg håber, at du kommer ud og ser det. I stedet for at sidde der bag computerskærmen og se det her. Hvorfor ser du det her? Hvorfor er du ikke ude og opleve mig? Det kunne du gøre. I kan jo også lige smutte ned i beskrivelsen. Og så er der et lille link til Mortens kanal. Og så gå lige ind og subscribe til dem. Og like den seneste video. Og så se alle en cyklofax. For hvis du ikke vidste noget om, om selve hypnose, så kan du i hvert fald få det at vide, det er. Men i hvert fald, så vil jeg sige, like den her video, hvis du kunne lide den. Ellers så dislike den, hvis du ikke kunne lide den. Husk at skrive ned i kommentarfeltet, hvorfor du ikke kunne lide den. Og ellers, så subscribe til min kanal, hvis du ikke allerede gør det. Mit navn er Holst. Det her, det er Rockvi. Ja, Morten og Rockvi. Og jeg vil lige tilføje her. Jeg synes, du bør like og subscribe. Ikke min kanal, men den her kanal. Like for satan. Du får en like. Masse nyt godt. Du får unboxing, du får gaming, du får nyheder. Hvad mere vil du have? Like. Hvad fanden? Mit navn er Holst. Det her, det er det her lille indslag fra den her vlog. Og vi ses meget snart.